Jeg har lavet et fuglefjeld, og det har jeg, fordi første gang jeg var heroppe i det her tårn, så var det, jeg kom til at tænke på, det er jo sådan et lidt råt tårn. Og selvom det er råt og barsk indvendigt, så bor der jo allerede svaler. Og det gør der jo i alle tårnene, og så tænker jeg, den her gang kunne jeg godt tænke mig at lave noget, som kunne være sammen med svalerne, hvor det var rigtig fint, at svalerne var i forgangen. Så det har jeg gjort. Der er flyttet 117 andre fugle ind, som skal bo her sammen med svalerne, og det går altså allerede rigtig godt. De har begge arter har bygget reder ved siden af hinanden, og ja, det er spændende, hvad det ender med.